Jeg hedder Ida, og det her Ida Mathilde Show. Jeg er kun her i dag, fordi min mor skal sælge ting. Mange ting har du solgt. Jeg har ikke solgt nogen endnu. Kan du forklare, hvad der sker her? Det er en velgørenhedsbazar, og hvis der bliver solgt noget, så går pengene til nogle gode formål. Nogle af dem i hvert fald. Det lyder fint. Okay, så hvad sælger man her? Der bliver solgt mange forskellige ting. Jeg sælger billeder, jeg har taget, og bluser, jeg har farvet, og tørklæder, jeg har syet af gamle indiske seje, og nogle smykker, jeg har lavet, og en bog, jeg har skrevet. Det lyder også spændende. Er det specielle billeder? Hvad? Er det specielle billeder? Hvad mener du? Altså, hvor har du taget med eller sådan noget? Nå, jeg har taget fotografierne mange steder. Ja, det har jeg. Som Ingolds Kaffebar blandt andet. Og nu er der også nogen, der kigger på bluserne. Vi går lige herhen og kigger. Se, der er bluser. Ja. Og der er nogen, der kigger. Ja. Jeg er ikke gået, jeg er bare ved at filme. Så hvad vil I mere sige til seerne? Er det noget specielt, som du også sælger her? Ja, det er alle de ting, jeg sagde lige før. Okay. Er det hele specielt? Ja. Okay. Ved du, hvor mange forskellige ting der er? Ja. Mange. Okay. Og det var alt for i dag. Vi ses næste gang på Ida Mathilde Show.